De sociale medier er et stort problem for elever i undervisningen. Eleverne mister fokus og bliver ukoncentrerede. Det er ikke godt. Det går nemlig ud over deres læring i undervisningen. Så hvad kan man så gøre for at mindske forbruget af de sociale medier på computeren og mobilen i skoletiden? Hertil har vi et forslag til, hvordan man kan få elever fra de andre klasser til at være mere som eleverne på den naturvidenskabelige linje. Vi tænker, at det skyldes undervisningen. Vi tænker, at der måske skal være lidt mere aktivitet i timerne, hvor man kommer ud af klasseværelserne og laver opgaver ude, så man får en pause for computeren. Hvis man tager udgangspunkt i historie, kunne en løsning af gennemgang af kilder være, at læreren fortæller eleverne, at hver gang man afslutter et emne, at man i grupper skulle lave et produkt, som f.eks. en film eller et oplæg, hvor man fortæller om og gennemgår emnet, så man på en måde får en opsamling på det. Man kunne også lave et skuespil for de andre elever, så der kom lidt mere sjov i timen. Vi er ikke helt med på ideen om at forbyde de sociale medier for timen. Vi tænker derimod, det kunne være nyttigt. En idé kunne være, at man kunne lave en Facebook-gruppe til historie, hvor man kunne lægge de afsluttede oplæg eller film ind, så alle elever vil have mulighed for at se og læse det, som de andre elever har lavet.